Jamen, Sinus, det er, jeg kalder det et fagbaseret socialt netværk for musikskoleelever, og det har basis i Region Midtjylland. Det er et sted, hvor eleverne kan få deres undervisningsmaterialer, og det er et sted, hvor eleverne kan mødes på kryds og tværs af hele regionen. De får en hel masse nye kontakter, musikalske kontakter, vel at mærke. Det er et lukket musikalsk netværk, og det betyder, at flere af de elever, som sidder og spiller på noget specifikt, og ikke lige nogen i deres musikalske omgangskreds, der beskæftiger sig med den slags musik, de har så mulighed for på Sinus at møde andre elever, som interesserer sig for det samme. For lærerne, der er jo for det første er det en indgang til den nye digitale undervisningsform, som uværligt kommer. Og lige pt. Der har lærerne stor udnyttelse af at bruge hinandens undervisningsmaterialer, som Sinus giver mulighed for.